Hej, vi har lavet den her video, fordi vi gerne vil vise dig, hvordan du laver din kommunikation meget mere effektiv. Det du kan få ud af at arbejde med tegning i din kommunikation, det er større overskuelighed, mere enkelhed og større hastighed i kommunikationen. Jeg hedder forresten Johan Krarup, og jeg er illustrator og tegneserietegner. Jeg kan med i filosofi, og så er jeg partner i et visuelt kommunikationsbureau. Vi vil introducere nogle redskaber, der virker engagerende og inddragende. Det er grafiske værktøjer, som giver dig mulighed for, at det du kommunikerer ikke kun bliver hørt, men også bliver set. De her tre ting, overskuelighed, enkelhed og hastighed, de udgør tilsammen den egentlige værdi, man får ud af at bruge tegning i sin kommunikation. Det jeg er optaget af, det er, hvordan vi med tegning kan skabe nye forståelsesdybder. Vi har lavet visuel kommunikation gennem de sidste 14 år med forskellige store kunder. Så kender du nogle situationer, hvor tegning fungerer som en god forklaring? Det tror jeg faktisk, du gør. Prøv at se med her. Eller nej, vent, lad os lige prøve at vende den om, og så i stedet forestille os en verden, hvor tegnet kommunikation ikke eksisterer. Okay? Så lad os forestille os det her. Du skal nu samle en eller anden form for samlesæt. Det kan være et Lego-sæt eller et IKEA-sæt. Altså et sådan halvkompliceret byggesæt. Og lad os så sige, at du har ikke nogen visuel byggevejledning til. Så forklaringen på, hvordan du samler det, det findes kun med skrevet tekst. Okay? Et andet eksempel. Du skal finde vej gennem en større by, men du har faktisk ikke noget visuelt kort, for det findes ikke, så ruten den er kun forklaret med tekst. Eller et tredje eksempel. Du bevæger dig i det offentlige rum, og du har ingen visuelle piktogrammer at kigge efter. Altså, det er de her skilte med grafik på, som vi har overalt i det offentlige rum. Du kender det fra trafikskilte, du kender det fra toiletskilte i lufthavnen osv. Lad os så sige, at du kører i bil i det her rum her. Du kører rundt med fuld fart på vejene, og alle skiltene de er med sort tekst på hvid baggrund. Så skiltene de lyder sådan her. Motorvej. Indsnævring af kørebanen. Farligt vejkryds, hvor den krydsende trafik fra venstre har ubetinget vigepligt. Der er altså utallige eksempler på, at tegninger og grafik egner sig bedre som forklaring end tekst. Alle de her forhold uden visualisering, det er jo rene mareridt. Jeg gik til mundtlig eksamen og skulle forklare filosofen Immanuel Kants erkendelsesteori. Den er temmelig kompliceret og vanskelig at huske. Så jeg gjorde simpelthen det, at jeg tog, her er hans kritik af den rene fornuft, jeg gjorde det, at jeg tog og visualiserede detaljerne i teorien i stedet for. Og så tog jeg den her tegning med til eksamen. Den her tegning, den fungerede både som forklaring på, hvor de forskellige dele hører hjemme, men den fungerer også som mit talepapir, så jeg kunne stå her og forklare hans teori ud fra de her tegninger. Så jeg kom vidt omkring i teorien og klarede faktisk eksamen udmærket. Da jeg holdt mit allerførste kursus i grafisk facilitering for mange år siden, så var jeg lidt usikker på, om de projektledere, der lyttede og tegnede, de fik noget som helst ud af det. Det var først til allersidst, da jeg bad dem om at forklare deres forskellige projekter ved hjælp af visualisering, at jeg kunne se, at det faktisk virkede. Og jeg kunne jo konstatere, at de forstod hinandens projekter via den her visuelle præsentation, som de lavede for hinanden. Grafisk facilitering er ikke et spørgsmål om at lave tegning i konkurrence til sprog eller til tekst. Hele pointen er at få de to ting til at samarbejde. At få et projekt præsenteret både som ord og som billeder giver os nemlig to indsigter. For det første forstår vi projektet gennem ord og begreber, og for det andet forstår vi, hvordan projektet ser ud. For vi kan se projektet som en tidslinje, for eksempel. Vi kan se, hvornår der er kritiske faser. Vi kan se, hvorhen processerne lapper ind over hinanden. Vi kan se omfanget af involverede mennesker, faser, ressourcer, deadlines osv. osv. At få de her ting visualiseret giver simpelthen et andet overblik.
end en præsentation i ren tekst. I dag ved vi, at en dyb forståelse af en proces også er at se den for sig. Og det er derfor grafisk facilitering, som det her jo hedder, det er blevet en selvfølgelig del af intern kommunikation i organisationer. Du skal lære at udtrykke dig både med tekst og med tegning. På den måde kan du forklare både, hvad dine processer går ud på, og hvordan de ser ud. Tegningen fungerer som dit talepapir. Tale, det er noget, der foregår i tid. Det, jeg for eksempel sagde for 2 minutter siden, det er væk nu. Tegning derimod, den folder sig ud i rum. Så du behøver altså ikke længere huske alt, hvad du bliver præsenteret for i en tegning. For du kan selv gå på opdagelse i den. Din tegning bliver stående og forsvinder ikke. Det er forskellen på at se et budskab og at høre det. Hvis du ikke hører efter, så er budskabet væk, men hvis du ikke ser efter, så kan du sådan set bare kigge igen. Rimelig nemt. Så med grafisk facilitering, der trækker vi på begge dele. Et budskab deles ved hjælp af en tegning, så det visuelle understøtter det auditive. Altså det du ser, det understøtter det du hører. Så hvis du selv vil lære at udtrykke dig på den her måde, så kan du lære nogle simple basisøvelser i tegningen. Øvelserne giver dig en slags database, du kan trække på. Du får nogle enkle tricks, som du kan begynde at bruge med det samme. Og hvis du bruger dine tegnetricks ofte, så vil du måske begynde at kede dig lidt med dem, og det er faktisk lige præcis det, der er pointen, fordi det betyder, at du bliver dygtigere og er klar til at udvide din database. Så du bliver klar til at variere og raffinere din tegning. Tegning kan varieres og raffineres i det uendelige, for tegning handler om improvisation. Med tiden vil du ramme et personligt udtryk, som du føler dig sikker i at improvisere indenfor. Målet er, at du både kan fortælle og synliggøre dine budskaber ved at bruge tegning. Så på den måde bliver budskaberne klare og nemt forståelige. Det er en udbredt fordom, at tegning bare er skæg og ballade. Altså det er bare gøjl. Det er glasur på et budskab. Sådan prikken over i en god præsentation, det er lige at have lidt tegning med os. Og det efterlader jo tegningen med en ikke specielt stor værdi. Og det er den fordom, vi gerne vil gøre op med her. For eksempel hjælper de her tegnede instruktioner os til at forstå ting bedre, simpelthen i kraft af tegning. En anden indvending er, at tegning aldrig kan erstatte tekst. Og det er det sådan set heller ikke meningen, at tegning skal. Grafisk facilitering, det betyder, at vi faciliterer teksten grafisk. Det vil sige, at teksten er stadig primær, når du formidler et budskab. Men når du laver grafisk facilitering, så er det faktisk vigtigt at begynde med teksten, og hernæst illustrere den. Så du skal starte med at skrive, og så skal du tegne bagefter. En tredje indvending kan lyde noget i retning af, jamen jeg kan ikke tegne, og jeg har prøvet, og jeg kan ikke lære det. Det er simpelthen for svært. I den her video vil jeg gerne vise dig nogle helt simple tegnetricks, så du faktisk bliver i stand til at kunne tegne en lille smule. Når du tegner og laver grafisk facilitering, så er det godt både med at have nogle tricks med i bagagen, men også at følge nogle overordnede retningslinjer. Så jeg prøver lige at gennemgå nogle retningslinjer først, og så giver jeg dig nogle simple tegnetricks bagefter. Så her kommer retningslinjerne. For det første, start altid med at skrive. Når du hører et budskab, hvad enten du skal lave referat eller forklare noget, så er det smart at starte med ordene. Som du måske har set på det, jeg laver her, så starter jeg også med at skrive, og så tegner jeg bagefter. Også fordi ordene ved man ikke helt, hvor meget fylder, før du har skrevet dem. Du kan variere tegningernes størrelse alt, hvad du vil, men det er ikke hensigtsmæssigt at variere tekststørrelsen alt for meget. For klarhedens skyld er det faktisk rarest at have en sådan rimelig ensartet tekst hele vejen igennem det, du laver. Retningslinje nummer 2 er den her. Tegn langsomt. Dine tegninger bliver bedre, hvis du bruger tid på dem, og du skal ikke haste en tegning igennem, fordi den bliver simpelthen dårlig af det. En tegning har brug for tid. Tredje retningslinje er, at du bør bruge rammer omkring dine tekster.
Ikke kun sådan firkantede kasser, men alle mulige former for rammer. Det kan også være talebobler. Det kan være tankebobler. Det kan være forskellige faconer, rammerne har simpelthen. Og den sidste ting, du bør huske på, det er brug farver. Brug masser af farver. En tegning i sort-hvid kan et langt stykke hen ad vejen være interessant, men det bliver 100 gange mere interessant, hvis du kommer farver på. Når vi tegner, så vil vi gerne supplere vores tekst med forskellige symboler. For eksempel mennesker. Vi kommer ikke udenom at tegne mennesker. Så jeg viser dig lige nogle eksempler på, hvordan du kan gøre. Mennesker er svære at tegne, og derfor så er du nødt til at lære dig en hurtig genvej til at kunne tegne mennesker ret hurtigt. En anden ting, vi heller ikke kommer udenom, det er at tegne følelser. Fordi i en hvilken som helst proces, projekt, strategi, whatever, der er mennesker involveret, og mennesker har følelser. Følg med her og se, hvordan det foregår. Og det er faktisk meget rart at tegne nogle følelser en gang imellem, fordi vi dermed får synliggjort, at der er altså mennesker med i processen, og mennesker har følelser. Her i Vesten, der har vi en særlig måde at tegne følelser på. Det er lidt skørt, men sådan er det altså. Og det er, at vi varierer 2 ting i ansigtet, når vi tegner følelser. Vi varierer munden, og vi varierer øjenbrynene. Det er de 2 sådan mest grundlæggende ting, vi kan variere og udtrykke følelser med i tegning. Der er også andre ting selvfølgelig, men primært øjenbryn og mund. Godt. En ting, der kan være nyttig at tegne, kan være en idé for eksempel. En idé vil vi typisk tegne som sådan en elpære her. Og igen, husk farver. Det gør jeg så meget ved tegningen. Vi kan også tegne et mål. Og et mål kan se ud på mange måder. Det kommer an på, hvad er det egentlig, vi skal nå? Er det noget, vi sigter på? Er det noget, der er langt ude i horisonten, når vi skal kæmpe enormt meget for? Eller hvad er det for en type mål? Så vi kan tegne mål på forskellige måder. Vi kan også tegne en vision her for eksempel. Lad os sige, at vision, det er sådan noget, der ligger ude i fremtiden. Det kan være, at man kan tegne det som sådan en solnedgang her, eller solopgang er det måske nærmest. Det kan også være en vision, der er lidt sværere at få fat i, ligger langt væk måske. Det kan være en vision kan jo nærmest være en ledestjerne. Så vi kan også tegne en vision sådan her. Vi kan også tegne en forandring. Det kan vi gøre på flere forskellige måder. Vi kan lave en pil her, der bøjer for eksempel. Det er en forandring. En anden forandring, hvad kan det være? Det kan være fra æbler til pærer. Og vi skal have en læringstrappe. Man kan da sætte 3D på. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 trin. Så tegner vi 6 trin her. Så for at opsummere, der er altså 3 gode grunde til, at du skal bruge grafisk facilitering. Den første grund er reduktion af kompleksitet. Lad os bare kalde det enkelhed. Tidligere nævnte jeg byggevejledninger fra IKEA og Lego. Grafisk facilitering, når det bruges optimalt, reducerer simpelthen kompleksiteten i en proces. Det gør processen mere enkel. Den anden grund til at bruge grafisk facilitering, det er overskuelighed. Og her nævnte jeg tidligere landkort som eksempel. Med grafisk facilitering kan du få et godt overblik over en proces. Og så er der den tredje grund. Det er hastighed eller fart. Mit eksempel fra tidligere, det var, når du sidder i en bil og lynhurtigt får oplysninger fra vejskilte, som jo er grafiske løsninger. Så jeg vil sige, at vellykket grafisk facilitering skaber også fart i kommunikationen. Jeg er glad for, at du har valgt at se den her video til ende, og jeg håber, at du kan tage nogle af de her tricks med dig, og på den måde arbejde videre med grafisk facilitering selv. For eksempel kan du måske bruge det til dit næste afdelingsmøde, hvor du kan lave et grafisk referat af mødet. I første omgang kan du bare lave det til dig selv på en blog eller i et hæfte. Men hvis du gerne vil have flere teknikker, mere forklaring eller mere grundig uddannelse i grafisk facilitering, så kan du også vælge at tage et møde med os. Her kan vi gennemgå din situation og vurdere, om det kan give mening at undervise en gruppe fra din organisation i grafisk facilitering.